I denne video viser vi jer, hvordan man selv kan stryge sit eget tæppe ved hjælp af et strygejern, en gryde og et træspækbræt. Inden du begynder at stryge dit tæppe, skal du være sikker på, at det er lavet af uld og ikke andet kunstmateriale. Du skal også sikre dig, at dit underlag kan tåle varmen. Brug for eksempel et flisegulv eller læg et træspækbræt ind under tæppet, før du begynder. Stryg nu tæppet med de her viftebevægelser, der ses i videoen. Dit strygejern skal være på medium varme, og du behøver ikke at spare på dampen. Og se nu det flotte resultat. Helt fladt. Sæt dine kanter sådan her ud, så er det faktisk rigtig vigtigt, at du får strøget dit tæppe. For hvis ikke du gør det, så slider du den kant meget mere end resten af tæppet. Det du skal bruge er et træspækbræt. Det lægger du på tæppet og folder kanten ind over. Så tager du et strygejern og stryger med medium varme, og du behøver stadig ikke at spare på dampen. Stryg nu hjørnet, indtil det ser nogenlunde plant ud. Herefter sætter du en stor, tung gryde ovenpå. Den er både kold og tung, og derved flader den tæppet endnu mere ud. Gryden skal stå der i 10 minutter, og derefter fjerner du bare gryden og nyder dit flotte resultat.